Ja, lampernes idé. Lamperne havde en vision om at formindske ensomhedens ældre, så de fortalte mig deres brillante idé, som jeg virkelig godt kunne lide. Og nu vil jeg så viderefortælle dem med deres ord. Næsten præcis, hvad de sagde til mig. Ja, du tager et 3D-kamera, som du så sætter op, og så kan du så sidde og optage dig, og hvad du gør, og hvad du siger. Og så via internettet, simpelthen via nærmest ingenting over i noget lille boks, tror jeg. Så kommer det frem på en projekter, så viser det ud i en anden persons rum, og måske i den anden ende af huset, hvis man nu er doven, eller måske i den anden ende af Jylland, ligesom hvor jeg har min familie. Men, og så kan den samme anden person gøre det samme tilbage igen. Og det system, det styrer simpelthen med tallene. Og det er genialt. Sådan en lille firkantet ting. Den større end en bog. Og så kan man simpelthen gøre alt muligt. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal kalde det. Men ja, men i fremtiden, så har de så simpelthen tænkt sig at få det hele den der lille tablet. Så den simpelthen kunne optage og projektere, have lyd og styre systemet i en meget lille, som jeg slet ikke kan forestille mig. Det var simpelthen lampernes idé om, hvordan man ligesom kunne skabe en virtuel kontakt mellem mennesker. Lampernes idé. Ja, jeg vil nu fortælle jer om lampernes idé, som de simpelthen fortalte mig, efter de havde deres vilde visioner om at formindske ensomhed og ældre, som jeg simpelthen bare ikke kunne stå for. Jeg er jo selv ældre, og jeg har simpelthen rørt over den måde, de ville hjælpe os på. Så her kommer deres idé næsten med deres egne ord. Ja, deres idé var at skabe en virtuel kontakt mellem mennesker. Altså simpelthen få et virtuelt billede af personer, som ligesom ansigt til ansigt. Det er sådan, hvis I har set de der Star Wars-filmer, ikke? Og de kommer op, om der er sagde han, ikke? Ja, men så via 3D-kameraer, som optager det, så ser det og ser, hvad det gør, og hører det lyd. Og via det, så sender det over internettet, sådan en lidt usynlig ting, og sådan over en anden boks. Internet, jeg ved ikke hvordan. Over i en projekter, som så viser 3D-projektionen lige sådan ud i rummet, og måske op ad en lige væg. Og så kommer det simpelthen ud der, og så kan man sidde og tale med hinanden i et virtuelt billede. Det ville jo simpelthen være smart at lige kunne poppe frem i virtuel form hos en af sine venner eller familie. Det ville jeg være klar på, hvis jeg kunne, men jeg er lidt rustet på fingrene. Men så i fremtiden, så vil de simpelthen få det hele ned i den lille tablet. Den tablet, den er ikke engang der er min bog her. Kun lidt større. Som simpelthen skulle starte ringe op, starte, styre, fotografere eller filme, som man kalder det. Og så projektere ud i et. Det ville jo simpelthen være fantastisk. Men jeg tænker, hvem vil da ikke bruge det? Det ville da være en revolutionerende opfindelse. Ja, så forestil dig en lille bedstemor, hun er derhjemme i sin lille stol, ligesom jeg sidder nu. Og så ligger der en lille pige hjemme i sin bænk. Hun vil godt læse historie. Bedstemoren kobler bare lige til på sin tablet, og så trykker et par knapper. Ja, bip eller bum, hun er frem i en virtuel form hos sin lille barn i barns værelse. Det ville jo være fantastisk. Godnathistorien kan blive læst. De kan få en følelse af hinanden. De kan dog ikke røre. De kan ikke erstatte ansigt til ansigt. Rigtig menneskelig kontakt. Og det vil jeg da sige. Det er godt bud.